Hej derude, så har jeg været i Berlin med min efterskole, og jeg vil lave sådan en lille haul, og hvad jeg har købt dernede. Det er først nu, jeg har tid til at lave noget til jer, og det håber jeg, I har lyst til at se. Vi starter her med sådan en fin net her fra Cardi B, deres store indkøbscenter. Så har jeg været i Primark og købt elastikker, fordi det kan man altid bruge, til 1,5 euro. Det er jo ingen penge, det er måske en 10'er for det her, så det er dejligt. Så har jeg været i MAC og købt sådan en dejlig en puder, så man faktisk ikke skal have noget under, så man bare lige vil friske huden op og dække de steder, man har lyst til at dække. Og den skal lige åbne, så I kan se. Og den er simpelthen så fin her. Og der fik jeg en dernede en der stod i forretningen til at hjælpe mig i MAC. Ja, og så går vi videre til noget tøj. Det var den her dejlige bluse i Primark til 13 euro, og det er jo næsten ingen penge. Jeg glemte at prøve den, så jeg håber, det er en, der passer mig. Jeg har ikke prøvet den endnu, ellers må jeg jo give den til Michelle eller et eller andet, hvis det er noget for helt. Så hvis man kender mig ret, har jeg også købt striber. Jeg købte den her fra Zara. Den kostede 20 euro, og så har jeg også købt den, jeg er på. Den kostede 15 euro, og det er også fra Zara. Og så har jeg købt en dejlig, lidt en tyk sweater, også fra Zara, som har kostet 18 euro. Sådan en dejlig blå en. Så i Rossmann har man jo altid brug for en deo, så 1 euro, 7,5 kroner for en deo, det kan man altid bruge. Så har jeg købt sådan en dejlig øjen-makeup fjerner til 2 euro. Og så så har jeg købt sådan en dejlig halsterklæde her, som er fra Mango, som har kostet 26 euro, som bare er rigtig dejligt. Jo, og så har jeg købt en lille bitte ting til Michelle her. Det er sådan en dejlig her maske, hun kan pleje sig selv med. Fordi Michelle, hun arbejder rigtig meget, så hun har rigtig meget brug for at slappe af. Så Michelle, du skal slappe af nu. Ja, det var alt for den her lille video. Tak fordi I gad så med, og husk at like og abonnere på det hele, og vi ses snart igen. Hej hej! Jeg kommer snart. Dum! Hej, så er jeg tilbage. Du kan ikke stå sådan. Og du ved, du skal sidde der i liv på. Du kan godt sætte mig ryggen til. Så er jeg tilbage. Jeg har været... Stop nu! Pænt, hvis man kommer udefra. Så jeg køber skille. Hej, okay. Hej.